overskriften for medieklassens anden store og netop afsluttede projektopgave. Klassen har selv valgt emnet. Hver enkelt komme med nogle idéer, og så har vi ligesom prøvet at lave et stort delemne, eller et stort hovedemne, hvor vi så kunne vælge nogle delemner ud. Og det blev så samfundets taber. Hvorfor har I valgt samfundets taber? Er det fordi, I ved meget lidt om det, eller? Ja, det er svarsprøvet. Så der er så stort emne, man kan arbejde med. Der er flere valgmuligheder at tage. Har det været spændende? Ja. Klassen er sammen med 50 andre 10. klasser i Danmark i gang med at afprøve en helt ny undervisningsform, der ellers først blev obligatorisk i folkeskolen fra august 96. Hvad synes jeg om at lave projektarbejde? Det er godt. Det er fint. Det er godt. Noget andet end det boglige hele tiden og sådan. Så det er meget spændende. Og man lærer også mere og sådan. I løbet af skoleåret skal klassen løse i alt 4 projektopgaver og aflevere dem på forskellige medier. Emnet på den første var krig og katastrofer, og resultatet blev afleveret som aviser og plancher. Når man laver projektopgave, så er det ikke bare fra 8 til 3, så er det hele dagen jo faktisk. Så er man næsten også sammen hele dagen. Man kan selvfølgelig komme op og skændes nogle gange, altså om alt muligt. Uden betydning, men det gavner sammenholdet. I 3 måneder af gangen og i næsten alle fag beskæftiger de 15 elever deres lærere sig med et bestemt emne. Går folk med i skole på den måde her? Hvis jeg tror, eleverne de møder mere vist til sådan noget, fordi det er noget, de selv er med til at bestemme. De synes selv, det er interessant. De kommer selv med delemner, som de godt kunne tænke sig at arbejde med, så det tror jeg. Det har givet eleverne et utroligt løft. De er simpelthen blevet voksne på en uge, kan man sige. Og det siger de også selv, hvis du prøver at snakke med dem, at de er meget glade for det her. At de føler det sådan mere målrettet. Og de bestemmer selv, hvad de skal lave. Og de møder hver eneste morgen klokken 8, og nogle af dem sidder og arbejder til skolen lukker simpelthen. Efter efterårsferien begyndte klassen at undersøge, hvem der egentlig er samfundets tabere. Efter jul delte de sig op i 5 grupper, der hver valgte et delemne, som skulle undersøges til bunds. Endelig fik de udleveret et kamera per hold og gik så i gang med at portrættere hver sin gruppe af tabere. Anders og Martin har beskæftiget sig med flygtninge. Samfundet er i gang med at gøre dem til sociale tabere. Vi lukker dem væk fra arbejdsmarkedet på en måde, og boliger. De bliver bare lukket ind i sådan et flygtningecenter, så må de passe sig selv. Og børnene, nu er de begyndt at komme i danske skoler, ikke? Men ellers ikke derfor. Hvad så, Martin? Fik I bekræftet jeres fordomme, eller blev I overrasket? Måske lidt overrasket, men jeg lavede et interview med en, der hedder Søren Søndergaard fra Enhedslisten. Han fortalte, at man umyndiggør flygtninge, og det kan også være med til at gøre dem til sociale tabere. Men flygtninge føler ikke selv, de er sociale tabere. Hvad føler de så, de er? Ja, flygtninge, altså almindelige mennesker. Altså. Susan Elstrøm og hendes gruppe har arbejdet med børnehjemmet Rønnehuset. Anders Nielsens gruppe har beskæftiget sig med narko og blandt andet talt med nogle af øens narkomaner. Overfor Tuborg, så får man en pivotal, ikke også? Man, det kører fedt, ikke? Man, nu vi flipper, ikke? Og så er der lige pludselig noget speed i byen, så er det speed, man kører på, og sådan accelererer det, ikke også? Jonas Kofods gruppe har beskæftiget sig med de arbejdsløse. Slagteriarbejder Flemming Mogensen har været ledig i snart 2 år. Det startede i forbindelse med en arbejdsskade. Ja, det startede med ude på slagteriet. Jeg kom ud for en ulykke, hvor jeg fik skåret min arm halvt over. Og Katrine Skølds gruppe har lavet en video om livet i Rønne Arrest og om at være indsat. Og langt de fleste folk, der har problemer her på Bornholm, de får også spilsproblemer her. Undervejs i forløbet viste virkeligheden sig indimellem at være en helt anden, end den eleverne havde ventet. Vi snakkede med lederen op på Rønnehuset, og han sagde et, og så snakkede jeg med en, der havde boet deroppe, og hun sagde noget helt andet. Så der får man lidt chok. Fik du nogle overraskelser undervejs så? Ja, det er så stort et problem på noget som det. Vi fandt selv 2, som har siddet fængsel, eller i resten om. Og så snakkede vi også med Bjørn Klyver. Og altså, de mente det forskellige. Den ene sagde noget andet, og så sagde den anden noget helt andet. Og så snakkede vi så med fængselsforvareren. Så sagde hun noget helt tredje. Det er samfundets skyld. Så er det meteorologernes tur. I aften og i nat